I sidste afsnit vil Simons nisse kysse en særlig person. Jeg vil meget gerne kysse min Jensen. Det vil jeg også. Velkommen til. Glædelig 15. december. Og i dag, der bliver den her adventsvideo en Ask Me-video, som jeg har skrevet ud. I forhold til den korte tid, jeg har skrevet det ud, der er faktisk rigtig mange af jer, der har skrevet. Både på YouTube og Facebook og e-mail og det hele. Og Skype er der også nogen, der har gjort. Så det er virkelig fedt, at jeg har fået så mange spørgsmål. Så dem skal vi i hvert fald få kigget på. Men inden vi gør det, så har vi lige to ting, vi skal have overstået. Den første ting, det er vores lille skravekalender, som ja, vi skulle meget snart færdige. Så lad os få ordnet det. Skal vi åbne en pakke, så det bliver jo dejligt. Altså, skriv ned i kommentaren og så videre, hvad har I fået i adventsgave, hvis I altså stadigvæk får adventsgaver. Det er jo selvfølgelig rigtigt. Men hvis I har fået nogen, så skriv det ned, hvad I har fået. Jeg vil i hvert fald pakke min op nu. Na. Nogle outdoor socks har jeg fået. Og så skal vi bare lige have fået kigget på de spørgsmål, som I har skrevet. Så lad os se, hvad I har skrevet. Rasmus Folker Meyer skriver: hvad synes du om Babsi og Babs? Jeg har også set jeres videoer, og jeg synes, at de er nogle rigtig fede fyre, og jeg kunne virkelig godt tænke mig på et tidspunkt at lave video med jer, eller spille med jer på et tidspunkt. Et eller andet samarbejde. Det tror jeg, at I lyder som nogle coole fyre. Men Rasmus, der kender jeg jo, så det tror jeg garanteret vil blive fedt. Simon Juhl Nielsen: hvad ønsker du dig? Altså til juleaften, eller fødselsdag, eller decideret bare, hvad jeg ønsker mig, osv. Ja, du må uddybe dit spørgsmål lidt bedre. Jakob Kortsen, den bedste spiller i Lystrup til fodbold. Jamen nu kender jeg jo ikke alle spillerne fra Lystrup, Jakob. Jeg kender for det meste dem fra vores hold. Så det spørgsmål kan jeg ikke rigtig besvare på, for jeg har jo ikke set dem alle. Men der er garanteret nogle gode spillere at vælge imellem, så... Andreas Dahl Jensen spørger: hvornår får jeg det næbdyr tilbage? Hvor er mine penge? Hvor er min løsesum, hva? Hvor er min løsesum? Hvor er mine penge, Andreas? Hvor er mine penge? Nikolaj Tinggaard Laursen spørger: kan du drikke saftevand gennem næsen? Parenthes, ja, saftevand. Nej, det kan jeg ikke. Hvilket klub ville du spille i udlandet, hvis du blev pro? For enten Arsenal, Milan eller Madrid, men Ajax er også en virkelig fed mulighed, så altså talentudvikling der, det vil jeg gerne prøve. Frederik Buster Gram Hansen: hej Buster. Han spørger: hvilken ASF fodboldklub synes du er den bedste i verden? Altså, Aalborg IF er ret godt mulighed til at være den kandidat. Landshold? Puha. Jeg tror i hvert fald, at Danmark, det danske landshold, er blandt en af dem. Men Rumænien er eddermame også et skrabt landshold. Nikolaj Tinggaard Laursen spørger: hvis du skulle æde et jordæren, hvilken skulle det så være? Alvin, Theodor eller Simon? Det skulle være Simon, for han har taget mit navn! Dille Lauritsen spørger: har du en bedste veninde? Ja, det har jeg. Din yndlingskage?
det må være grøn kage. Det elsker jeg. Det får jeg hver, eller ikke hver fødselsdag, hver gang jeg har fødselsdag, men for det meste, når jeg har fødselsdag, så vil jeg meget gerne spise noget grøn kage. Det bedste ved mig, jamen, det er jo nok dit grin. Ej, og ellers, du er også bare se, du er cool og sød og høj. Yndlingsfilm. Det må være Rubber, tror jeg det er. Det er ikke så meget min yndlingsfilm, men det er den, jeg i hvert fald lige kan komme i tanke om nu, fordi den er seriøst super bare. Den er bare mega sær. Den er mega underlig. Yndlingsfarve, tal, dyr eller og tøj hedder det. Yndlingsfarve, det må være rød. Yndlingstal, så er det nummer 11. Yndlingsdyr, det er dovendyr. Fordi den har så meget sammenligning med mig. Yndlingstøj, fodboldtøj eller ellers andet behageligt tøj. Men til byen, så er det meget noget matchende tøj. Noget, der er stilfuldt og bare virker afslappende og ikke helt pimpet op til noget som helst. Så det må nok være det. Er du forelsket? Altså ikke lige nu, men altså, hvem ved? Jeg har jo været det, og der er jo, jeg har jo mange år endnu, håber jeg. Markus Lindholm spørger, efter du har barberet dig, hvad synes du så om at få aftershave på? Der vil jeg så sige, at aftershave, det er måske, det er en lidt mindre detalje, jeg synes om. Fordi at, fordi det er sådan, jeg reagerer ikke ligesom andre mænd, sådan når man tager det på. Fordi når mænd, når mænd får aftershave på, så reagerer de lidt mere, så reagerer de sådan nogenlunde, så reagerer de sådan der. Så er det overstået. Men når jeg får aftershave på, så jeg reagerer meget mere sådan her. Åh, for helvede! Åh, jeg snukker! Det er hver gang.